Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra The Pitch. Her er vi fat i en super lækker taske, lavet i den her flotte blå farve. Så er den lavet i vaskebøffelskind, så den har sådan en rigtig flot struktur i skindet. Og så er den simpelthen så lækker blød. Den her taske rummer en masse, for den har en gode inddelinger. Der er en lynlåslomme her foran, og der er også en stor lomme her. For at komme ind i tasken er der to store rum. Det vil sige, at den er altså godt rummelig. Prøv lige at lyne begge ned. Tager det første rum her, så er der små lommer herinde i, og der er altså rigtig god plads, fordi den også har en god dybde. I den anden side her er der også god plads og en lynlåslomme. Hvis vi ser den nede i bunden, så kan vi faktisk se, hvor bred den er. Så der kan altså være rigtig meget i den her taske. Der er lange hanke, så man kan gå med den her. Skal jeg lige have styr på den her? I hånden, man kan også hænge den på skulderen. Og så er der også en lang regulerbar skulderrem, som man kan vælge at klikke fast. Det er den nu. Og så kan man simpelthen bruge den cross over her, så man har hænderne fri. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.